I bought what? Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode indefra Pondus. Hvor I kan se, der i baggrunden er kommet en lille ny ting ved siden af Værsingers tårn. Nemlig en kaktusfarm, som er gemt inde i en kaktus, som... Ja, den ser okay ud. Vi brugte et stykke tid på at bygge den på en af AB Streams, og den ser okay ud. Der skal måske lige ændres lidt med de pigge der. Det tror jeg er det eneste, vi ikke er helt tilfredse med. Der er en af dem, hvor den er lidt højere hen i den ene side end den anden. Det ved jeg ikke. Det ser sikkert også okay ud. Og der kommer manden jo løbende, den dejlige AP-fyr. Men nej, i denne episode, der skal vi ned og kæmpe mod dragen, og vi har faktisk allerede været det, men I får det at se nu. Og... Altså, det hele startede med, at vi ikke rigtig havde fundet strongholdet. Og det er ikke altid lige til at komme rundt i det her terræn. Så det var den første udfordring. Og den anden udfordring, det var, at når man er 2 personer i gruppekald, og man både har Værsinger, Fondok og Grip, der åbenbart bare var høj på livet og havde god energi, og var glad for at synge i tide og udtid, så blev det lidt kaotisk. Men jeg har klippet det ned, og jeg synes egentlig, det blev spændende nok, så I får det at se lige her. Nå, skulle vi tage på ture? Er der nogen, der har lighter? Jeg er for vild. Det var det dårligste respons, man overhovedet kunne få på det spørgsmål. Det er bare sådan, må jeg få en lighter, og jeg er for vild. Hej, og velkommen til en ny episode inden for Pondus. Pondus. Hej. Hej, Bonnie. Hej. Okay, det var sådan lidt... Vi er tilbage. Med noget mere Pondus. Wow. Det bliver godt. Og i dag, så skal vi finde dragen, og dræbe den. Jeg skal lige, altså jeg har bloks og en spand vand med, og mad. Altså hvad skal man mere sådan rigtig have brug for? Et våben. Ja okay, men altså udover normale tools. Jeg har 10 hoppers med. Det er jo meget specifikt. Ja. 8 iron golems med. Igen, meget specifikt. Jeg har ikke nogen iron golems med. Hvad? Jeg kan tage nogle med. Jeg tager dem med. Bare rolig dreng. Nu tager jeg dem med. Nu, den og den tager jeg for holdet nu. Hvem kaster det første, jeg venter? Det er kastet. Sådan, vi er i gang. Oh. Hvor blev det af? Min. Men det ikke var bedre at vente, til det ikke var nat. Nej. Jeg er på mit hus. Kom, drenge. Hvordan skal vi ellers fra med Enderpods nok? Skal vi overstå et bjerg? Pisse træls i Amplified. Okay. Hov, hist dig ned, knægt. Au. Hvis der er nogen, der spotter en nem vej, så må jeg gerne lige sige til. Den her vej igennem den her hule, eller der er sådan et, der er sådan et hul i bjerget. Kåre, hvad er det dig, der? Den, hvor god var også, ja. Ja. Ah, snedigt. Godt præcis. Præcis. Den her vej har vi løbet før, jo. Præcis. Hvor skal jeg hen imod? du skal løbe mod vest. Glemte vi... Og det ville være godt, hvis du tog din hest. Mod vest. Jeg har ikke nogen hest. Hvem er det, der er usynlig for mig? Det er Fondok. Det er ham, der leder vejen. Fondok. Hvor meget træ skal vi gå og rydde op her bagefter? Det er lige meget. Nej, det er ej. Vi skal have et smukt bjerglandskab. Ej, hvad er det her for noget bræk? Altså, alle de bjerge? Og der er vand derovre, dreng. Nå ja. Godt kaldt. Er alle med egentlig? Nej! Jo. Alle er med. Altså, jeg tænkte, at vi eventuelt bare kunne sætte en portal op og så mødes, når det var. Nej, hvor kunne vi spare meget tid, hvis vi bare havde sat en i forvejen. Hej, Fondok. Hej. Ej, please. Kom alt sammen. Hej, tak. Hvem var det? Der var en eller anden usynlig, der... Nej, hvad? Nej. Det er ikke mig, så. Okay, det skete igen. Nu står. Nej, det var okay. Det var faktisk ikke mig. Nej. Okay. Hvad var det, der skete? Ja, så det var noget mærkeligt noget. Nej, det Damien, hvad laver du? Jeg har ikke gjort noget. Fondak, han har kigget på mig hele tiden. Wow, altså, Damien, hvis det ikke er dig, der har gjort, så bliver man lyd så mistænkt. Grip. Hvor står du henne, Grip? Hvorfor kan jeg ikke se? Det er fordi, Grip er usynlig. Den lille satan. Jeg er allerede øvrigt. Grip er usynlig. Skal vi kaste en til? Altså, vi er gået 50 blocks, men let's go. Kast den. Ja, i samme vej. Vi har ventet på dig, Grip. Der er lamaer! Der er lamaer! Lamaer! Så må det være her. Det kan vi jo ikke bruge til noget, Saki. Det er nogle rigtig søbe lamaer. Der er en lille lama. Nå, hvor de sidder. Det ser cool ud her, hva'? Okay, det er Amplified. Det ser cool ud over det hele.
Det er den sidste, jeg har. Jeg har en masse. Jamen, du er ikke her. Jo, jeg er. Oh, Pep, jeg er lige hernede. Den bagud. Sådan. Det er på tide. Det er faktisk sagt og grave, men så følger vi bare efter det. Wiggle, wiggle, wiggle. Du, du, du. Hvad? Det lyder som en dårlig kopi af Anna og Lotte. Der kommer AP. A-posen. Nej, men dig, det er gulddreng der. Okay, kan vi lige... Tortur, det har jeg også prøvet. Værsinger. Hallo. Åh, du har vi fundet det. Vi har fundet strongholdet. Åh, en angreb, angreb. Jeg vil have alle bøgerne. Jeg vil stadig gerne lige have lov at sige, at jeg er stadig sådan 200 blok væk. Ja, det er så ikke ondt. Bøgerne er bag dig, Pep. Jeg synes, AP han skal sige, fordi han er lederen af Naturpatruljen, så skal han sætte det sidste øje, og så er der en af jer, der bare gør det i stedet for. Jeg er leder af hvad for den patrulje? Naturpatruljen. Nødpatruljen. Nå, jeg tror, det er nødpatruljen. Jeg er i gang med at sætte den nu. Imens så står jeg i baggrunden og lavmælt synger Get In Lord. Det må Who want to sætte det sidst? Du må godt, Fandak. Okay, så gør jeg det. 3, 2, 1. Jeg er leder af Naturpatruljen, skal jeg sætte den sidst. Jamen, så hopper vi vel bare i og hjælper dig. Der er Silverfish herinde. Ja, det er det mission klar. Vi kan mine direkte op. Okay. Nå, ja. Jamen, hvordan går det derinde? Der er safe, drenge. Vi kommer bare igennem. Er der safe? Ja. Okay. Hvorfor stod du det for? Jeg har ikke kunnet sove endnu. Jeg smadrer lige sengen og tager den med. Nej. Jeg har sgu heller ikke sovet. Ja, heller ikke. Efter XP, det her Dragon Quest. Hvorfor lige Dragon Quest? Wow, det gør sgu da ondt. Hvad var det der for naller? Ja, det gør rimelig naller. Ej, jeg får slik nu. Jo, det gør. Jeg lige rører mit arm over. Jeg har helt glemt noget, drenge. Hvad er der snart i den? Hvad har du glemt? Nej, vores... Sådan, Palle og Beat er med i kampen nu. Er det her, de døde, eller hvad? Ja. Yep, det er Beat. Tror jeg. Okay, så jeg har 12 på mig nu. Fedt. Super. Så det er til 3. Ja. Yeah. Er I klar? Ja. Runde nummer 2. Så round. Jeg har aldrig brugt spawn en, så hvis det ikke er sådan, at man sætter dem, så er det lidt uheldigt. Jamen, det er det. Det var det ikke. Enter Dragon nummer 2. Ja, tak. Måske kan vi blive venner med hende den her gang. Sådan træner du din drage. Rydt. Kan vi ødelægge dem der nu eller hvad? Og det kan vi vel sikkert. Nej, det kan vi. Nej, det kan vi. Drunk breath over dig, David. Ja, tak. Nej! Nej! Om du har helt vildt sikkert. Au! Ej! What? Det er ked af. What? Det er ikke så fedt, når han ikke spawner her. Nej, det er true. Jamen, jeg skød efter dragen. Jeg mener altså, Værsing er ikke en drage. Nej, men jeg skød altså efter dragen, men han måtte hoppe ind foran igen. Det er så ked af. Okay, så er det combat. Au, der er også en, der ramte mig. Sweet. Så er der XP igen. Men mindre XP den her gang. Nå, er det ikke det samme? Nej. Så man mindre hver, bliver det mindre og mindre hver gang, eller? Nej, den første drage giver bare mere XP. Okay, jeg fik næsten intet. Jeg kan sætte et par hoppers, hvis det hjælper. Har du seriøst hoppers med? Ja, ja. What the fuck? Der er en del ting her. Men der er i hvert fald noget XP. Det tager jeg lige om 2 sekunder. Bare, også, men hvis det er, hvis spawner dragen igen, så... Lad os stå på eventyr! Så smadrer den ret meget alt det her. Skal vi gå ud på eventyr så? Ja, det er rent. Så lad os gå på eventyr nu.
Og så inden lige for at se, hvordan det kommer til at gå med vores lille eventyr, så er der lige en lille ting, jeg godt lige kunne tænke mig lige at fortælle. Bare lige fordi, jeg ved, der er sikkert nogen, der vil spørge om det. Og det er, hvorfor dræber I dragen mere end en gang? Og vi vil faktisk gerne helt op og dræbe den 20 gange, og det giver jo ingen mening. Og så er der sikkert nogen, der har taget, jo, det gør for XP. Men som jeg prøvede lidt at forklare, jeg forklarede det ikke helt 100%. Men den første drage, der spawner, den giver... jeg kan ikke huske, hvor meget XP er det. 12.000 eller 14.000 eller sådan noget XP, den giver, når den dropper. De næste par drager giver kun 500, tror jeg. Det er noget den stil. Ikke særlig meget XP i hvert fald. Der er vist et eller andet trick, man kan gøre, sådan, så man kan få den første drage til spawn igen. Men så ved jeg ikke rigtig, hvad der sker med både botanen og så også de her gates, der er heroppe. For jeg kan se, at vi har en lige nu, og vi har to, og vi har nakket dragen to gange. Og eneste gang, man nakker dragen, så kommer der en ny af dem, indtil man har nakket dragen 20 gange. For der kan maks være 20 af dem her. Og så spawner de, den måde de spawner på, det er, at de genererer sådan en cirkel, en perfekt cirkel, rundt omkring portalen her i midten. Så man kan bygge noget, der ser ret pænt ud, hvis der man nakker dragen alle 20 gange. Så det er selvfølgelig en ting, der er ret nice. Hvis der vi bygger en pæn Enderman farm, og vi bygger noget pænt her på Enderøen, så er det rimelig cool. Men den anden ting, som faktisk er endnu bedre, det er, når man går op til dem her, og så kaster en enderpød igennem, og bliver teleporteret ud, så er det ikke det samme sted, man kommer ud. Så man kommer ud nogle forskellige steder ved alle de her gates. Så det er... Eller i hvert fald... jeg går ud fra, at det er alle sammen, at den genererer en ny for eneste gang, eller det er en speciel sted, man kommer ud. I hvert fald er de her to ikke det samme. Så meget kan jeg sige. Så det var en af grundene til, at vi gjorde det. Det var bare, så vi hurtigere kunne sprede os ud og udforske herinde i end. Jeg er klar. Okay. Har du ændret på grip? Ja. Nå, der er vi alle tre røde void nu, ikke? Du bliver ikke griner. Okay, let's go. Og vi samtidig. Hvorfor går jeg ikke igennem? Jeg går over den anden. Røg du i void, Saki? Nej, det er sikkert. Jeg røg ikke igennem. Jo. Ja, nu. Hej. Sådan, Kora. Vi er indes. Vi er back. Woohoo! Har I fundet en slot? Ja, da. Nice. Og der er et skib. Og der er to. Der er en på hver side. Og der er et skib på den ene. Er der også et på den anden? Sker det? Jeg ender på det altså bare. Er der to skib? Nej, der er et, der er bare to lige ved siden af den. Der er et skib ved begge to, Kora. Du tager den der, jeg tager den anden. Ej. Super. Jeg har også fundet der er noget herovre, drengen. Der et skib. Skib. Fedt. Vi er på vej. Husker du at tage hovederne for det? Ja, det har. Ellers så får du det at vide i kommentarerne, bare roligt. Fedt. Ej, jo, jeg tog det... Det første. Lige nu... Jeg skal bo hovederne til mit tårn. Det skal hedde Dragon Tower. Nej, det gør du ikke mod os. Det gider jeg seriøst ikke donere mine hoveder til. Det er da ikke mere præcist. Jo. Bare crash ned og dø. Hvor var jeg tæt på at dø det her? Jeg havde lige glemt, at jeg havde skiftet mine vinger ud. Ja. mit hjerte bankede. Det er da altid noget, det banker. Nu vil jeg bare gerne hjem, og jeg har kun 15 raketter. Oh. Meget gerne komme sådan en portal lige om lidt. Og der er en portal tilbage. Okay, der er et skib mere. Flere vinger. 100 p, det er lootet. Nej, det er det ikke. Så er der også nogen, der har glemt hovedet. Og jeg er ret langt væk, så... Ja, det er Fondox. Nice, første flyvetur over byen for mig i hvert fald her. Ja, undskyld, det var ikke... Hvem var det, der er allergisk over at flyve? Undskyld, lad mig lære lige det klart. Ej, det var bare... The maiden voyage her. Prøv at sit. Tak. Wey, Fondorok. Hvad? Nå, hej! Hej! Ui. Wow. Damish, hvor er du henne? Jeg er ved mit hus. Nu kommer jeg med nogle vinger til dig. Oh yeah. Fedt. Og du kommer flyvende også med dem, jo. Ja. Det er fancy, det der, så ikke? Drone delivery. Ja, sådan der. Let's go. Jeg går lige til at Jeg er også blevet lidt allergisk. Hvad skal min vinger hedde? Skal de hedde Sonja fra Saxogade? Nej, om nu kan... Okay, de hedder Carmen Lytra. Okay. Lad os lige lave et vedmål, drenge. Eller bare sådan et sjovt spil. En gætteleg. Hvem dør først af kinetic energy? Jeg gætter på AP. Nej, han skal lige prøve det. Altså, jeg gætter på det værsinger, men han laver sikkert en blid landing, og så whiner han over serveren lækker.
Det er sådan har jeg det. Fordi jeg, jeg gætter på, at hvis jeg gør det, så er det fordi, at Fondok på en eller anden måde... noget med noget vand. Nå ja, noget med noget vand og lige pludselig... Eller skyder en bue i hovedet på mig, jamen, foran mig ja, eller sådan. Det er kun, hvis du hopper helt foran mig jo. Værsinger? Tør han sige ja til det der? Og meget bestemt, det er værsinger det. Kova, jeg ved godt, du er afstand, og du kan se mit tårn på afstand, og bla bla bla. Nej, jeg bla, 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 vil sige, bla, bla. Det du har bygget rundt om, er rigtig pænt. Ja, ja. Jamen lige nu i dag, så elsker vi alle sammen dit tårn, for så kan vi løbe op og hoppe ud herfra. Nej, jeg synes faktisk, det er blevet okay. Hvilket også er lidt den reaktion, man altid har haft, når man har set på det tårn. Nu kan vi også endelig få fjernet nogle af de der grimme flyvende ting, vi har. Som de her fire blokke, der er her. Ja. For... Vent, er det mig, du hentyder til? Det er værtsingens tårn igen, men... oh, snap. Ej, det var faktisk bare de der grimme blokke. Jo, jeg har ikke min skovl på mig. Jeg var meget til på at lande på en af dem. Tak. Jeg havde allerede allerede i gang med den nu. Jamen, den fløj sådan baglæns ud. Lige der. Men han har det med at gå ind foran. Øj, drengene, perfekt landing. Er det, hvem er det, der derop? Er det mig, du hentyder til? Er en eller anden, der er ved at fjerne en ø? Det er mig. Det er cool. Hvorfor er du så fuld af pil? Det er fordi, ja, er jeg bruger punch boom. Det er sej. Og jeg er som sådan egentlig stadig fyldt med pile. For der er lidt et problem lige nu. For vi har fået vores dejlige vinger. Og jeg har mit dejlige draghoved på lige nu. Men der er et stort problem herinde. Fordi de her raketter, det er altså lidt af en mangelvare herinde på serveren i PT. Så jeg bliver nødt til lige at bruge den her punchbue indtil videre. Ja, for vi har ikke særlig meget gunpowder. Men det kommer vi nok højst sandsynligt til at lave om på. For jeg startede lidt i sidste episode med at gå i gang sammen med Fondok og The Mission på at bygge noget Wither Skeleton Farm. Men vi kommer nok til at udskyde det en lille smule, for hvad vi har hernede er et enkelt witchhot, og et enkelt witchhot mere, og endnu et witchhot, og selvfølgelig det sidste witchhot herhenne i hjørnet. Og de er altså alle sammen perfekte, og der skulle meget gerne være en lille hexo-witch inde i dem alle sammen, nu når det er første gang, vi lige har været henne. Der er også den står derinde og venter på mig. Skal vi lige løbe rundt og tjekke dem alle sammen, bare lige for at være 100% sikker. Jeg synes, jeg så en. Ja, er der en nede foran herovre? Og huset herover er det også. Skulle der lige være en lille heks hjemme. Og indgang åbenbart hen på den side. Men jeg er der også en heks derinde. Og det aller sidste hus. Skulle også meget gerne være nogen hjemme. Tror ikke der er nogen af de andre har været hen og dræbt noget endnu. Så. Der står selvfølgelig også en heks. Men. Det her område, før at vi bare kan gå i gang med at bygge en lille heksefarm, kræver selvfølgelig, at vi går i gang med at lyse en lille smule op. Og der er ikke nogen af os, der har cavet herude endnu. Så det kan godt være, at vi skal have gang i en... Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde det. Om vi skal kalde det Pondus bedste miner, når det bliver herinde også. Eller om vi skal finde et nyt navn til det. Jeg er ikke helt sikker. Hvis I har nogle gode idéer, må I gerne skrive, hvis I har et rigtig godt navn nede i kommentarerne. Det skal gerne være, der lyder lækkert. Det behøver ikke nødvendigvis at have Pondus i navnet, måske, hvis det ikke er en forhindring. Og så skal det bare, ja, det skal bare lyde lækkert og være sådan catchy-agtig. Og så være nemt at sige. Så er det perfekt. Ellers så må vi gå med Pondus bedste miner. Det er heller ikke forfærdeligt. Men jeg kan godt være, at vi skal have gjort det her ude. Problemet er bare nogle gange, når vi gør det, så går vi mere efter ressourcer, end vi bare går efter at lyse op. Så jeg ved, det er ikke helt 100%. Jeg ved heller, jeg har ikke engang været nede i nogle af casene, så jeg ved ikke engang, hvor mange der er herude endnu. Men det skal vi altså grund at gøre. Og så skal vi nok også udjævne en lille smule her ved overfladen, sådan, så vi går og lyser den op, men vi bare helt fjerner al jorden her, og så bare sætter en masse vand. Jeg tror ikke, vi graver nogen perimeter. Det er sådan lidt... Jeg har aldrig rigtig prøvet det, men jeg tror, det er lidt ubetydeligt. Altså, eller det ved jeg ikke. Det giver selvfølgelig nok de mest optimale rates. Men når vi alligevel har fire af de her dejlige huse, så bør det være mere end rigeligt. Bare flade ud og så sætte en masse vand og få lys grotterne op hernede. Så kommer det nok til at gå. Det eneste, jeg er en lille smule bekymret for, det er nogle af de her bjerge, der er rundt omkring sumpen. Fordi når vi spiller Amplified, så er sumpen et rigtig, rigtig flat biome, som vi kan se. Men alt her rundt omkring, det er jo ikke... det er ikke ligefrem flat, vel? Der er altså nogle ret store højder her. Og jeg ved ikke rigtig, hvor meget man loader, når man står ind i midten. Når vi skal have bygget der, hvor man står FK. Men det kan godt være, at vi skal have gang i at grave bare en lille smule af det væk. Men jeg håber på, at vi kan undgå så meget som overhovedet muligt. Det kan godt være, at der er nogle stykker herover, vi bliver nødt til at tage. Men altså hele her bjerg, det vil jo tage
en krig at grave væk. Så, ja. Men til gengæld, så kunne det måske være, hvis det var, vi byggede farmen til at starte med, og så vi bagefter lavede en masse TNT, og så satte det rundt omkring bjerget, så ville det måske gå en lille smule hurtigere. Hvem ved? Vi finder ud af, hvordan det omledes. Vi kan også bare sende en masse torches på det. Det skal nok også komme til at gå, jo. Det finder vi ud af. Muligvis i næste episode går vi i gang med det projekt. Der er også en anden lille ting, som vi godt har kunne tænke os at lave. Og det bliver sådan noget lidt ala... Ej, det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke løbe sløret for endnu. Men det bliver noget halv minigame-agtigt noget. Og det bliver rigtig sjovt, tror jeg. Vi mangler bare lige de sidste små detaljer, som vi lige skal blive enige om for at finde ud af, hvordan reglerne skal være til det her lille spil. Men ja, det tror jeg kunne være ret nice. Og der er lige en sidste ting, jeg lige vil vise jer, inden der at... Ups, tog mig screenshot. Det er noget af det armor, jeg fandt inde i de her NCDs. Jeg var bare det også derinde, jeg fandt lige... Jeg kæmpede mod et par shulkers, ikke særlig mange. Jeg tog egentlig bare screenshots af, hvor de forskellige NCDs var, så jeg kunne komme tilbage igen på et andet tidspunkt og kæmpe mod dem. Men vi kan lave en lille smule shulker boxes. Og så fandt jeg ellers det her armor her, som jeg så har lavet bedre. Men jeg fandt en hat med mending, som jeg har lavet om til en Protection 4, Unbreaking 3, Respiration, Mending og Aquafinity. Og så mit chestplate på Protection 4, Unbreaking 3 og Mending. Så det er super lækkert. Det eneste, jeg rigtig mangler lige nu, det er nogle gode sko med Mending og noget Featherfalling og noget Protection og noget Depthstrider. Og hvad man ellers plejer at have på de sko der. Unbreaking. Ja. Yeah. Så det skal jeg måske lige ind og lede efter en lille ekstra gang. Hvis du godt kunne lide den episode dog, så må du meget gerne give den et like. Og du kan jo altid skrive ned under, hvis der er nogle andre projekter, du gerne vil se os lave herinde. Vi har en masse, vi skal gå i gang med, men vi kan jo kun gøre én ting ad gang, også selvom vi prøver alt muligt andet. Vi skal også have lavet en Enderman farm, fordi XP, det bliver også virkelig et must. Især når vi har mending på vores armor, så kan man bare lige til det hernede for at reparere det. Nå, der er en masse ting, vi skal nå, men det ser vi på i fremtiden. Tusind tak, fordi du sad så med. Som sagt, må du meget gerne smide et like, ellers så må du bare have det fantastisk indtil næste gang, vi ses. Det gør vi i morgen kl. 6. Der kommer også en ny video. Håber du ser med. Ha' det rigtig godt indtil da. Farvel.